Du lytter til Radio Skive, vi er i gang med den gode historie, og i dag der er taget en tur hos Doma AS her i Skive. Lars Møller, vil du fortælle mig lidt om Doma? Hvad er det? Doma, det er et firma, som lejer materiel ud, blandt andet. Vi har en fire gren, kan man sige, i virksomheden. Vi har en håndværkerbutik, vi har udlejning af materiel, vi bruger skær i beton for folk, og så lejer vi skurvogne og pavilloner ud. Det er sådan de fire grene, der er. Og hvad startede I egentlig oprindeligt ud med at lave? Virksomheden startede i 1972 som en malerforretning. Det er også der navnet oprinder fra. Doma står for Dommerby Malerforretning. Og startede af Knud Rasmussen. Så kom der lidt udlejning henover. Og senere kom der også stillads med. Som vi havde i en lang årrække også med opsætning og nedtagning af stillads. Som vi så for snart en del år siden valgte at sælge bort og koncentrere sig om bare at lege materiel ud. Hvor mange ansatte er man hos Doma i dag? Her og nu er der 12 ansatte hos Doma. Vi har en skiveafdeling selvfølgelig, hvor vi er startet og hørt til, og så har vi en afdeling i Holstebro også. Hvornår Holstebro-afdelingen kom til? Det kom den i spæde opstart i omkring 96. Og det var på grund af, at I faktisk havde en del kunder omkring Holstebro? Ja, vi havde jo en del, vi satte stillads op for at gøre noget for, og så synes vi, at der var en kollega, der lejede noget ud deroppe, og vi synes måske, der var plads til lidt deroppe, så startede vi op i nogle lejede lokaler deroppe og har siden fået vores eget op. Hvis vi lige vender tilbage til Skive igen og kigger lidt på afdelingen her, I har også en stor håndværkerforretning. Ja, vi forsøger at finde det, der passer til håndværker. Der er mange, der sælger noget i dag, men murentreprenører især forsøger vi at finde, forsøger vi at have de varer til, som de efterspørger hele tiden. Men butikken, er den også åben for private? Ja, alle kan komme ind og handle her, og alle kan komme ind og lege sager her også. Så det er for alle. Hvad betydning har det for jeres virksomhed, at I ligger her i Skive? Jamen, det har den betydning, at vi er startet i Skive og har altid været i Skive, og det er her, vi synes, vi har en god kundegruppe. Kender folk, og de skulle gerne kende os, langt de fleste i hvert fald, så håber vi, de kom til det. Så det er vi glade for. Vi er glade for at være i Skive, og synes, at det er her, vi hører hjemme og holder til. Vi vil gerne betragte os som det lokale firma. Hvis vi så kigger lidt længere ud i fremtiden, hvordan tror du, det ser ud så for Doma om 5-10 år? Jamen, vi håber på, at der er sket noget. Vi vil som end gerne vækste, men vi vil vækste, så vi kan følge med til det hele tiden. Og det har også noget at gøre med, hvad der er set til i dagens Danmark med byggeri primært. Og det ser ud til, at der er lidt at se til nu her, og også lidt fremad i tiden. Så der vil vi da gerne være med til at være på forkant hele tiden, og forhåbentlig vækste lidt også. Er det nemt at finde nye produkter til virksomheden? Ja, det er det da. Der sker jo altid noget nyt inden for byggeriet. Det er helt sikkert. Og så er det et spørgsmål om at være på forkant med mange ting og sager. Hvordan følger man med? Primært ved at lytte og se. Hør efter, hvad de forskellige håndværkere spørger på. Fordi tiden ændrer sig hele tiden. Nye regler og nye hjælpemidler til, du kan bare tage med at sætte vinduer i, med at løfte det op og noget, der er én ting, og med løft og alt sådan noget. Så det er med at lytte til, hvad der er behov for, og så tilpasse sig det hele tiden. Så det, jeg kan høre, det er, at der kommer faktisk nye redskaber til hele tiden, der gør, at det ikke kan slide en medarbejder op så hurtigt. Ja, man forsøger hele tiden at finde de gode hjælpemidler til og mindske slitagen især på folkene. Og det skal man da selvfølgelig tage imod. Og der er jo så mange ting, som kan være en god ting at have som udlejningsvirksomhed, for det er måske ikke det, man har behov for hver dag i en virksomhed. Jamen, så kan man måske benytte sig også, hvis vi kan tilbyde det som et udlejningsprodukt. Lars Møller, mange tak, fordi jeg må kigge forbi Doma. Det var så lidt.